Det er vores. Ikke. Det kom, Jonas! Det var heller ikke rejsen. Og de er sindssygt dårlige, det kan vi godt se. For helvede. Det var til Lars. Hallo, prøv lige at rejse den op igen. Hallo, så gør I det alle tre på samme tid. Og vi har en skadet en. Ja. Pisse dårlig. Så, nu skal kameramanden også. Kommer! For satan. For helvede, mand. For satan, det gjorde det der, mand. Ja.